Mit spilleri startede, da jeg var 13 år. Det startede på den lokale tank. Stille og roligt småbeløb, 10, 20, 30 kroner. Så sad den der følelse i maven stadigvæk, jamen, jeg tager lige 150 mere, fordi så vinder jeg det tabte tilbage. Og så bliver det godt igen. Grunden til at spille, det var den spænding, jeg følte, jeg fik igennem spillet. Og på et splitsekund, jamen så er de penge væk igen. Og så er der måske tabt 5.000. Jamen så begynder tårerne bare at trille. Fordi så er jeg godt klar over, at det ligesom er nået til et punkt, hvor jeg har brug for hjælp. Og det føles som om hele min verden, den brænder sammen på det tidspunkt. Heldig at vinde 2.000 kroner for en indsats på omkring 60 kroner. Og tænkte, at det her det er sgu da nogle utrolig nemme tjente penge. Så starter med at optage et lån ind på internettet. Jeg spiller stadigvæk videre og optager flere lån på nettet. Der, hvor jeg har det største had til mig selv i dag, det er især over for mine børn. Jeg er ludoman, så jeg vil sige, at jeg har været rigtig glad for at spille. Det har været en hård omgang. Det har prøvet mig af rigtig meget. Både sådan temperamentsmæssigt og følelsesmæssigt. Jeg har været en lortekæreste. Det har jeg da. Jeg har været pisse egoistisk. Og frataget også en masse muligheder. Og det fortryder jeg da. Men det var hård kost at leve et dobbeltliv, hvor man gik i skole, og når man kom hjem fra skole, så satte man sig hen i spillehallen og isolerede sig. Jeg kunne godt mærke, at det var ikke et sundt sted for mig at være. Jeg mistede alt begreb om tid og sted. Så sad jeg bare i min egen lille osteklokke og hyggede mig. Jeg valgte at gøre noget ved det på et tidspunkt, hvor det hele ramlede. Altså jeg havde taget alt for mange sms-lån, jeg kunne ikke betale mine regninger. Jeg tænkte, nu ender jeg i Ribers, og tænkte, det skal bare slutte, det havde jeg faktisk ikke lyst til at leve mere. Det var en kæmpe lettelse at komme af med at møde nogen, som vidste, hvad det var, man snakkede om. Jeg oplever det stadigvæk den dag i dag, til dem jeg fortæller, at jeg har levet som ludoman i en 7-8 år. Selvom jeg gør mit bedste for at forklare, hvad det går ud på, så forstår de det ikke rigtigt. Få snakket ud om det. Det er sådan set lige meget til hvem. Bare man kommer i gang, så man ikke bærer rundt på det selv. For det er der ikke nogen mennesker, der er skabt til at bære rundt på så meget smerte.